Torsdag. Altså boys. Hvad fik du afledt i weekenden? Nej, jeg lå bare derhjemme og så lidt Netflix uden chill, ikke? Jeg siger jo ikke, at jeg fik den afledt i weekenden, men det gjorde jeg nok, og så har jeg i hvert fald ikke sagt for meget, kan jeg i hvert fald sige. Egentlig har jeg jo bare ligget derhjemme, og mine tanker har været sådan fucked i det. Men det kan jeg jo ikke sige til dem. Nå, Christian, hvordan har du det så? Jeg har det jo af helvedes til. Jeg oplever jo aldrig noget. Det er jo den eneste, jeg kan snakke med dig omkring. Jeg har det af helvedes til i skolen, og klarer mig dårligt. Socialt går det heller ikke så godt. Og ja, det hele det er jo egentlig bare noget lort. Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op. Christian, du bliver nødt til at snakke med dine venner om det her. Det her, du går og tænker på, og det du ikke føler, du kan sige, det er du nødt til at åbne op for ellers så kommer du ikke af med det her pres, du går rundt med. Nå, men okay. Så løsningen på alle de problemer, jeg går rundt med, det er ligesom bare at snakke med mine venner. Ja, det løser ligesom også det hele. Det er en god indstilling, du har fået. Så er det bare at snakke med dine venner til næste gang. Nå, men fedt. Så ses vi jo bare næste onsdag, ikke? Stop tabuisering. Start kommunikering. Find os på enafos.dk.